jeg fælder lige nogle flere træer. Og så tror jeg også lige, at jeg planter nogle træer. Jeg har problemet, at der er en zombie, der bor både ind i vores hus. Nej, nej. Det er helt i orden. Hey, han kom ind. Det er Logan. Han er i live. Den nar. Achievement unlocked. You can do it. Hvad er det? Survive your character's first full night. Det er fandme godt gået, Thor. Nice. Nice. Der var achievements for alting. Gå på græsset. Træk vejret. You have failed. Fedt af, hvor dødt. Prøv at forestille dig, hvis sådan survival-spil, de begyndte at lave sådan, som der var sådan en knap til at trække vejret. Ej, det vil sgu blive for svært, så. Det er sådan noget, det ville jeg ikke kunne. Så meget kan jeg ikke fokusere på gangen. Nej, en stjerne. Jeg kan ikke bruge de her stjerner om natten, kan jeg? Men hvad er det med de her stjerner gør? Dance party. Okay, hvad gør vi nu? Hvad er næste på listen? Nej, prøv at se, hvad vi skal ud og mine. Er det penge? Det er alt sammen penge. Jesus Christ. Penge! Kan du få? Mange penge fik jeg det. Okay, jeg fik penge det. Men jeg fik noget sølv over, af en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg føler lidt, at min humor... Den er lidt sort. Bliver... Ja, den er lidt sort, når jeg sidder og spiller. Og i det hele taget, tror jeg faktisk. Nej, ja, det er bare i det hele taget. Det kan jeg okay. Sige. Det tror jeg ejede for min far. Han siger også bare nogle underlige ting engang, og så sidder og... Hvad mener du? Men så jeg tænker, er det sjovt? Er det sjovt nu? Jeg ved det ikke. Hvad gør vi? Her der er vi for... Du skal ikke ramme mere. Jeg skulle lige sige, Thor, vil du se noget sjovt? Nej, det ved jeg ikke. Er du sikker? Nej. Det er meget sjovt. Jeg graver til venstre, du graver til højre. Ja, teamwork. Isaac the Merchant has arrived. Fedt nok. Så har vi en, der bor i vores hus. Som I kan høre, så er Thor meget begejstret. Jeg elsker The Merchant. I hvert fald Isaac. Han er faktisk et nar, fordi han sælger ikke rigtig noget godt. Nej, det er rent nok. Men du kan sælge til ham, og så får du noget godt. Ja, det er godt. Så kan du få lidt mere af vores lort. Som jeg alligevel ikke skal bruge til noget. Det minder mig om, hvis I synes, at Christian han skal købe de Elder Scrolls online, nej, så skriv i kommentarer. Jeg har det allerede til computer, tror jeg. Jeg køber det ikke til PlayStation, tror jeg. Du skal købe det til PlayStation, Christian! Jeg vil ikke. Det er sjovere til PlayStation, det er til computer. Hvis det er meget billigt, så kan jeg godt finde på at købe det, men det er det ikke endnu. Jeg har bare så tjekket priserne, så det er ikke noget, jeg ved noget. Nej, hvad er det? Hvis I gerne vil have, at jeg skal spille de Elder Scrolls online sammen med mig til PlayStation, så køb det til. Hold lige kæft. Jeg fandt noget. Ej, jeg tror måske... Nej, hvad fanden var det? Vi hackede lige et eller andet, jeg fik et achievement, der hedder U Shiny. Hvor kan man se sin achievement hen? Jeg tror, det er den der tin over, vi lige hackede. Mind your first... okay. Så var det derfor. Det er bare fordi, jeg ikke havde mine noget før. Så hvis du holder fucken, okay. Så hvis jeg du holder fucken, så... Okay, det er en slime. Det var det Minecraft, det mangler. Ja, kraftedeme, at man kan holde fakler og gå. Prøv at se det der... Hvad fanden var det? Det der Minecraft, det der hologram, som Hvad fanden er det, Microsoft har lavet? Hologram? Var det den der video? Nej, jeg tror, det var det, ja, den der video. Fra E3? Det kunne jeg faktisk godt, det kunne jeg godt finde på at købe. Ja, det er så meget fedt. Men er det noget, der stadigvæk er sådan i development? Ja. Fair nok. Men ja, det er så meget fedt. Nå, jeg tror bare, jeg begynder at mine videre, fordi der er ikke rigtig noget her. Jeg tror, det er bare sten. You just gotta believe. Do you believe in life after love? Hvordan fanden har vi tænkt os at komme op? Vi mister ikke tingene, hvis vi dør, for vi mister kun penge. Fair nok. Hvis vi er heldige, så finder vi sådan et, den der... Hvad er det der? Ting, der tager tilbage til spawn. Stop! Jeg ved ikke, men det ser flot ud. Lad det. Så vi sikkert ikke rigtig bruge til en skid, men... Så bare mine det. Det hedder lead. Nej, det gør det ikke, Thor. What? Fuck, ja, vi kan ikke komme ud. Dø! Ah, fuck. Nå, men jeg så Jurassic Park her forleden. Ja, den første.
Den første, ja. Fik du endelig set den færdig? Efter du var færdig at snakke med at snakke. Ja, ja, ja. Jeg fik set den færdig. Det er jeg blevet til at sige farvel til jer. Jamen, godt. Ej, der er masser af lidt over det her. Den var god. Ja. Jeg har ikke set den lang tid. Thor, stop. Nå. Kan du så det være? Næ. Jeg har lyst til at være uartig. Vil du straks stoppe det der? Lige nu. Ej, hvor er guld henne? Nej, det er sgu da ikke guld. Nej, hold nu, det er guld. Nej, det er ikke guld. Lad mig nu have min drømme for helvede. De er farveblinde dyr. Det er overhovedet ikke guld. Yes. Nej. Du er farveblind, Christian. Ja. Jeg graver ned her, du graver op der. For der er også noget her, kan jeg se. Nice. Og jeg troede, det var jern, så det var fucking tin. Ikke en skid der. Det er også let. Okay, jeg kræfter mig heller ikke komme derop, tror. Du ødelægger bare alting. Ja. Det gør jeg. Ikke lige det svar. Ja, det ville blive noget, jeg skulle sige om dig. Ja. Det er mere mig. Ja. Jeg beskytter ting. Okay, nu falder jeg ned i det her hul og dør. Nej, det gør jeg ikke. Super. Der står bare hullet heller ikke. Der er noget deroppe. Ja, har du tænkt dig at tage det? Nå. Jeg vil bare sådan, hvis du sagde ja, så ville jeg bare sige nej, for det gør jeg. Det er sølv. Dejligt. Jeg kan ikke komme op. Det er godt at røve. Det må du selv klare med. Det må du selv klare. Det må du selv klare med. Hvad? Jeg har stadig ikke fået helt styr på det der med det danske sprog endnu. Du tror nok, du er rigtig sjov lige nu, hva'? Nej. Og ved du hvad? Ej. Det er du bare slet ikke. Åh, oh fuck, jeg så faktisk lige de der pigge der, så tænker jeg, at du er. Der er noget dernede. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg går lige den her vej, og se om der er noget forude. Ja, du står stille for mig lige nu, men det er nok fordi, der er lidt... Fair nok. Hvilken vej gik du? Jeg ved, det er altså ikke. Og der. Jeg er sådan lige derovre. Lige pludselig, så står du bare derovre. Ja, jeg kan teleportere. Teleportere. Og jeg har lige fundet noget let og noget tændt. Jeg kunne godt bruge, at du, vil lave nogle fakler. Jeg har 66 fakler lige nu. Du må gerne få nogle af dem. Nej, jeg har fakler nu. Ja. Jeg har 45. Vi kan faktisk virkelig godt bruge nogle glowsticks, så vi også kan bruge dem i vandet. Jeg prøver lige at lave sådan en, så vi kan komme ned i den her tunnel igen. Uden at dø. Det kunne sådan være meget smart, ikke? Tænker jeg. Jo. Du er geni. Det er det, jeg er. Jeg er bare lige op og måle og se, om vi er det rigtige sted. Ah, okay, det er godt nok dårligt til det her. Givet mig, at jeg stadig har min makro. Der har jeg ikke, så jeg synes. Bare klik sådan 20.000 gange. Okay, det var det rigtige sted. Godt nok. Skal jeg bare lige have fundet det? Åh, de der, man skal smadre, eller sådan noget. De der... Hjerter? Nej, de der munden-agtige noget. Nå, det der crucible. Ja, man kan først smadre dem, når efter man har smadret the wall flesh. Ja. Det er værd at få at vide, Martin. Det er ham, der har styr på det her. Det er, ja. Ham, det er ham, der ved alt om Terraria. Derfor spiller vi her lige. Skidegod idé et eller andet sted, ikke? Jo. Han spillede også en mod eller sådan noget, der var til Terraria, hvor han bare fik alt muligt syge ting. Ja. For det er jo det, når du bare har lavet en karakter, så kan du også bare hoppe ind i de forskellige verden. Ja. Det kan jeg også huske, nogle gange, når vi spillede online med ham, så havde han en karakter, hvor han havde sindssygt mange ting på, og så hoppede han bare lige ind, og så fik vi bare nogle syge svær og sådan noget. Nå, så skal vi lige se, hvad fanden vi gør her. Okay, det var måske ikke skide smart at sætte de fakler her. Jeg har sat et gennemtænkt, det jeg laver lige nu. Hvordan tid har du optaget, Christian? Det er måske også en god tid, at du lige tjekker det. Det ved jeg ikke, det er lige meget. Nå, okay. Altså, den optager stadigvæk. Så vi kan godt køre det. Men hvordan ved du så, at den ikke optager? Det ved jeg faktisk ikke. Lige om lidt kan det godt være, at vi tager en pause, fordi jeg skal tease. For jeg skal tease. Nå, yes. Nogen selv fanger her. Okay, det er ikke så godt det her. Jeg skal lige sådan... Nå. Okay, jeg er ikke sikker på, at det overhovedet hjælper noget, det der. Do you really?
Der er noget fedt noget derovre. Noget tykt. Okay, nu burde vi i hvert fald, hvis vi dør, og vi gerne vil have ned igen, så burde vi kunne falde direkte ned i i det der hul, som vi har gravet, og så falder vi ned i noget vand, og så burde vi overleve. Nice. Burde God. Overleve. Det er ikke noget, jeg kan gøre til. Du må da gerne lige gå op og prøve. Nej. Det er... Ja. Nej. Det bliver... Nej, det bliver ikke mig. Svær. Okay. Ej, der er noget, der skinner herop. Hvad er det for noget? Nå, okay, det var bare lidt satans. Så skal vi ikke snart lave en livestream eller noget her? Jo, det kan godt være, vi ser på det. På den tidspunkt snart, måske. Jeg ved det ikke. Det er ikke noget, jeg har planlagt endnu. Jeg regner et eller andet sted med, at jeg venter til, at jeg ligesom er sikker på, at der er nok mennesker, der ser med på kanalen igen. Okay. Og så Hvad fanden er det? Er det sølv? Alt det der? Tror jeg. Ja, det er sølv. Okay. Det er meget fint. Tager du det? Og så har jeg så tænkt mig på et eller andet tidspunkt, når jeg har lyst, så livestreamer jeg. Når du lyster? Når jeg har lyst. På et eller andet tidspunkt skulle jeg også gerne få noget bedre internet. Det bliver enten, når der kommer bedre internet her, hvor jeg bor lige nu, eller når jeg flytter. Hvilket jeg nok gør inden for det næste 6-7 måneder eller sådan noget. Det er stadig rimelig mange måneder. Det er ret lang tid, eller sådan nu jeg tænker over det. Sådan en halv år. Men stadigvæk. Jeg er bare lige inden for de næste 6-7 måneder. På et eller andet tidspunkt, så får jeg noget hurtigere internet. Det kan godt være, det ikke bliver lige rundt om hjørnet, men det sker. Hvad er det internet på nu? Det er ikke sådan 10 megabyte sekundet download og 1 megabyte upload. Det er kraftigt lidt. Ja. Jeg troede, det var sådan lidt som mit. Ja, men du tog fejl. Christian? Ja? Jeg har fundet et hjort! Nej, men det er lidt for dig. Røvhul. Og jeg har en hammer. Hvorfor gider den ikke? Den gider ikke at hammer. Skal man kun bruge... Skal man bruge en pickaxe nu? Det ved jeg ikke. Du skal bruge en pickaxe nu. Nå. Det er da også dejligt. Hvad er det her blå stas, der hænger op på væggen? Det blå? Det ved jeg ikke. Meget mærkeligt. Er det guld, jeg har fundet der, eller er det bare sand? Hvis det bare er sand, så er det nederen. Det var bare sand. Åh nej, den der fisk tænker sig at slå mig ihjel. Ah! Jeg har ikke lyst til at dø en fisk. Hjælp mig! Nu er du tæt på. Relax. Take it easy. But that's nothing. Det var utroligt, jeg kan ikke finde ud af... Er du fucking handicappet eller hvad? Nej. Okay. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke åbner. Christian, den der serie, der hedder Sense8, ikke også? Ja. Tjek nu, jeg så... Og min far, vi så 5 afsnit i går eller sådan noget, det er bare helt sikkert fedt. Er den på Netflix? Jeg synes, jeg har set det der. Det er sådan Netflix Originals series. Det kan være, jeg begynder på den lige så snart, jeg er færdig med Daredevil. Den er nok færdig med inden for de næste par dage. Ja, den og... Hvad fanden var det mere, jeg sagde, du skulle se? Sherlock? Nej, det var ikke. Der er sådan... 3 sæsoner, tror jeg, sådan. Og med 3 afsnit, som bare sådan en halvanden time hver. Jeg har sådan kigget på Sherlock over og bare startet på det. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg ikke har gjort det før. Hvorfor blev vandet lige pludselig gul? Det ved jeg faktisk ikke. Men... Hey, når jeg står her, ikke også, så er vandet blåt. Og så når jeg går herned. Og så når jeg går herned. Og så der, så blev det gult. Det kan være, når man når under et bestemt lag eller sådan noget, så bliver vandet en anden farve. Eller også er det bare en bug. Hvor langt ned er vi egentlig? Det ved jeg ikke. Tjek lige på map. Meget fedt, der er kommet det nemlig. Åh, det er også rigtigt. Hvordan får jeg den frem igen? Tab? Vi er pænt langt ned. Nice. Okay. Nu er jeg så min map foran mig. Hvordan okay, jeg kan også gøre den stor. Okay, vi er pænt langt ned. Ja. Nice. Nå, men jeg tror faktisk... Nej! Jo. Nej! Jeg tror faktisk, vi vil slutte den her episode her, fordi ellers så løber jeg sgu tør for plads på min computer til at optage. Så skal jeg skaffe mig en harddisk. Man ved bare, at du afslutter noget og siger, nå, men. Nå, men. Nu skal I høre.
Jeg ved godt, det er sjovt, men du er nødt til at stoppe. sådan et eller andet i den retning. Jeg fandt vand. Ej, Thor, for helvede. Jeg drukner. Det gør du bare ikke. Jamen, det er også en god måde at slutte på. Thor har lige oversvømmet helt lortet, og nu dør vi. Så tak for at se med. Husk at like og subscribe, så I har gjort det allerede. Så er det Christian og Thor. Signing off. Peace out.